Vi har 2 reagensglas, hvor vi har 10 ml fløde i hver. Ja. Og så i glas 1, der har vi vand. Ja, 10 ml. Det bliver vist foran alle det her. Som Therese her. Det demonstrerer jeg lige. Ja, det er smukt demonstreret, Therese. Så er det ikke så sjovt alligevel. Og så skal der også 10 dråber fenolrødt i. Kun 10. Kun 10 drypper, ikke 10 ml. Jeg gentager, 10 drypper, ikke 10 ml. Og i glas 2, der skal der vaskepulveropløsning. Igen er det Therese, der demonstrerer så smukt. Det er godt, vi har sådan nogle dygtige demonstranter her. Og der skal også fenolrødt i den. Og vi har noget fenolrødt herovre. Vi kan godt lave træerne. I den her. Så hælder vi 10 dråber fenolrødt. Så tager vi tid på, hvor lang tid det tager. Skal vi hælde det i begge? Ja, 10 dråber i hver. Så tager vi også en grøn musik. Prøv lige, vi skal lige tid på 2. En time efter vaskepulveropløsning. Du siger til? Indholdet Så jeg skulle ikke til der. 5 millimeter silt. Vi skal også til at gøre søge 2 færdig. Det skal vi gøre det nu. Så lader vi lige den her stå. Sådan der, så har vi fået hældt 10 rødber i. Det tog kun 16 sekunder. Utroligt. Fantastisk. Tag en spade. Karin, har I ikke røget rundt i dem der? Jo. Der er spade her. Og vi ryster, og drejer os. Den er så fandme lysere end vores. Er det ikke det? Nå, det var ikke den. Jeg skal først i veje. Ja, det er så. Shake den ordentligt, Emma. Ej, der er så helt hvid. Måske Den bliver gul. Den bliver gul lige om lidt, fordi fenol det bliver gul i sure, det er rigtig surt. sure områder. Sure miljø. Det er nok ikke helt gul, fordi lyden er så sur. Nej. Skal vi putte mere fenol? Nej. Nej. Sådan der. Det blev faktisk gul. Vi vil gerne have jeres resultater, hvis Og hvad skal man så nu? Er den gul nu, eller hvad? Ja, den er gul. Den skiftede farve. Okay, så det tog 1 minut. Skal jeg bare slukke den? Ja, siger jeg. Vi skal lige have varet. Tog det 1 minut? Ja. Er der mere, I vil sige? Det var så den. Er der ikke mere? Jeg tror, det var Nej, den. vi skal vente på, at glas 2 den bliver gul. Vi skal vente på vores kendte udgave til gul. Og derimellem, der kan vi... Ja, skal vi ikke bare vente? Vi venter på, at fløden den bliver sur. Yes.